Som studerende skal du tilmelde dig dine kurser via Aarhus Universitets kursuskatalog på mit.au.dk. Herefter går der et stykke tid, før du kan komme ind på dit kursus i Blackboard via bb.au.dk. Her vælger du Wave, Where are you from, og anvender samme brugernavn og password, som vil logge ind på mit.au.dk. Når dit hold er oprettet i Blackboard, kan du bruge de forskellige materialer og funktioner, som din underviser anvender til dit kursus. Det kan fx være lektionsplan, gruppeinddeling, diskussionsforum, litteraturliste og feedback. Men det kan også være andre beskeder, som at undervisningen er flyttet til et andet lokale og aflysninger og den slags. Første gang du logger ind, vil du komme ind på forsiden My Institution. I venstre side finder du en oversigt over de kurser, du er tilmeldt. Du vil også kunne finde dine kurser under fanen Courses heroppe i toppen af skærmen. Under What's New, enten her på forsiden eller inde på et af dine kurser, kan du ændre notifikationsindstillinger. Her er det en god idé at markere e-mail på alle kurser, for så modtager du en mail til din AU-mail, hvis der f.eks. er stillet en opgave eller uploadet en artikel. Tjekker du ikke din AU-mailadresse, kan du videresende dine AU-mails til din private mailadresse. Log ind på mit.au.dk. Vælg e-mailadresser. Vælg tilføj adresse. Tilføj din private mailadresse og vælg indstil videresending. Ved videresend til vælger du din private mailadresse. Vælg gem. Du kan også hente Blackboard til din smartphone eller tablet og få informationer om dine kurser via appen, som hedder Blackboard Learn. På bb.support.au.dk finder du ud over din Wave-adgang til Blackboard også links til Blackboard-manualer, Blackboard video tutorials og andre muligheder for support.